Og så vi deler bekymringer og tanker. Og så vi lytter ikke kun, men vi støtter også de kvinder, dem der er boet i Danmark længe, men dem der er nykommet til Danmark og møder en øh, ny kultur, eller får en kulturschok, Og så dem der, og de kvinder også, at dem der har manglende viden, manglende øh, netværk, og har også mistanke over kommunen eller mistanke over systemet systemerne her i Danmark, så vi hjælper dem til salghjælp. Vi vejleder, uh, som sagt, uh, som byttesundrende, vi vejleder om uh, mange forskellige, omkring mange forskellige emner. Sundhed, vondeopdragelse og rettigheder, ligestilling og lokalsamfund. Men vi fokuserer rigtig meget på uh, mental sundhed. Vi hjælper kvinderne at tænke positivt, leve positivt, og være positiv med hinanden og andre. Og så vi giver håb, og vi tænder lys i deres liv, um, med viden og fællesskab. Og så vi hjælper dem med at flytte deres, uh, deres sorte tanker til løse tanker. Og så når de går hjem, um, så har de den positive energi med til deres familie og deres børn. Og så vi ved alle sammen, at uh, forældrene er rollemodeller til deres børn. Og så når en mor er positiv stærk, så hun giver en nogle sønne positive familie til samfundet, og det er en stor hjælp til samfundet.